Jeg vil prøve at vise jer, hvordan I kan bruge GeoGebra til at arbejde med noget rådata. Og med rådata, der mener jeg, at vi har en masse observationer. Som i det her tilfælde, hvor vi har spurgt 50 unge mænd, eller vi har målt deres højde til en station, og så er resultatet skrevet ned her. Og med rådata, så betyder det altså bare, at vi ikke har behandlet det her materiale på nogen måde. Det er sådan helt ubearbejdet. Og dog så har jeg lige skrevet det her i størrelsesorden, så lidt har jeg gjort ved det. Men det er altså det. Ellers så har jeg bare de her 50 observationer, jeg gerne vil have undersøgt lidt nærmere. Så det jeg gør, det er, at jeg kopierer dem, og så kan jeg få dem over i GeoGebra. Og i GeoGebra, der får jeg brug for mit regneark. Det kan jeg få frem ved at trykke på pilen her og vælge regneark. Eller jeg kan gå op under vis og vælge regneark. Inde i mit regneark, der indsætter jeg mine observationer. Så nu har jeg altså alle 50 observationer stående her. Dem skal jeg have markeret for at arbejde videre med dem. Det kan jeg gøre nemt ved bare at klikke på A heroppe. Når jeg så har markeret mine observationer, så skal jeg herover vælge den knap, der ligner sådan et diagram. Den klikker jeg på, og så bliver jeg spurgt, om det er det her materiale, jeg gerne vil analysere. Jeg tjekker lige det hele her. Der var alt rådata, og jeg trykker analysere. Så får jeg et nyt vindue frem. Og inde i det vindue, der skal jeg lige have nogle endnu flere vinduer frem. Så jeg trykker på den her knap, der er sådan en sigma-tegn, så får jeg vist noget statistik. Og så klikker jeg på den her pil til venstre, så får jeg lige vist noget mere statistik. Og så kan det være en god idé lige at gøre vinduet lidt større, så man kan se det hele. Og man kan også ændre lidt i, hvor meget man vil have vist af de enkelte vinduer her. Det jeg kan gøre her, det er, at jeg lige kan vælge et pinnediagram. Fordi så har jeg for mine observationer, som jo er ugrupperede, så kan jeg få vist dem her i et pinnediagram. Jeg kan simpelthen se ud fra hver enkelt højde, hvor mange mænd har så den givende højde. Jeg kan også aflæse lidt flere informationer herude til venstre. Der kan jeg nemlig se, hvor mange observationer der er i alt. Observationssættets størrelse er på 50. Det vidste jeg jo godt i det her tilfælde, at der var 50 unge mænd, men hvis jeg ikke havde vidst det, så kunne GeoGebra optælle det for mig her. Jeg kan også aflæse middelværdien, og kan altså se, at gennemsnitshøjden det er 176,32 cm. Så kommer der nogle oplysninger her, som vi vender tilbage til senere. Og så forneden her, der kan jeg aflæse min mindste værdi, nedre kvartil, median, øvre kvartil og største værdi. Det er altså de 5 informationer, jeg skal bruge til at lave et boxplot. Og det kan programmet også gøre for mig ved at vælge boxplot. Det er altså lidt det, jeg kan gøre ved de her rådata, så kan jeg behandle dem ugrupperet. Det jeg så godt kunne tænke mig at gøre nu, det er at prøve at begynde at gruppere mine rådata. Så i stedet for at have 50 observationer, så grupperer jeg dem i nogle forskellige intervaller. Det kan jeg gøre ved at vælge histogram her. I kan se hernede, at her har vi højderne, og så er det altså nu blevet grupperet i nogle intervaller. Og længden af de her intervaller, den kan man justere heroppe. Så kan man altså vælge, hvordan har man lyst til at gruppere de her rådata. Vil jeg have nogle meget små intervaller, eller vil jeg have nogle meget brede intervaller? Og hvis jeg gerne vil gøre det meget præcist, selv jeg vil bestemme mine intervaller, så kan jeg klikke herover til højre på, og vil gøre det manuelt. Så kan jeg vælge, hvor jeg gerne vil starte, f.eks. 160 cm, og jeg kan vælge bredden på mine intervaller, f.eks. 5. Trykker jeg lige enter. Så laver den altså de her grupperinger. Jeg kan lige vælge herover for indsat en tabel, så kan jeg lige tjekke, at det passer herover. En rigtig vigtig ting lige at få gjort, det er at få fortalt programmet, hvad skal der ske med de observationer, som ligger lige mellem 2 intervaller. For eksempel, hvis der er en mand på 165 cm, skal han så høre til det her interval eller det her interval. Og det gør man ved den indstilling heroppe. Sådan det er valgt til nu, så vil observationen på 165 cm falde i intervallet her til højre. Men vi vil jo gerne have, at en observation, der ligger lige på vippen, skal falde til venstre og skal høre med i det her interval. Derfor skal jeg lige trykke på den her knap. Så nu falder mine observationer, der ligger på mellem 2 intervaller, de falder altså til venstre nu, så vi gerne vil have det. Og så kan man lige gå ned og tjekke her, at det hele ser ud, som det skal. Så kan jeg så tegne et histogram på den her måde. Så nu har jeg fået grupperet mine observationer. Op af min y-akse her, der får jeg vist, hvor mange mænd, der falder i hvert interval. Hvis jeg i stedet for godt vil se, hvor mange procent ligger i hvert interval, så kan jeg hernede vælge relativ. Jeg kan også vælge, at
i stedet for at få vist, hvor mange procent der ligger i et enkelt interval, så kan jeg summe dem og lægge dem sammen. Det gør jeg ved at trykke på akkumuleret. Så summer den ligesom, så kan jeg se, hvor mange procent der ligger til og med et givet interval. Hernede kan jeg så også vælge at trykke på en kurve, og så kan jeg for eksempel fjerne histogrammet. Og så har jeg faktisk fået tegnet en sumkurve. Hvis jeg gerne vil arbejde videre med den her sumkurve, så kan jeg klikke på eksporterpilen heroppe og få den over i tegneblokken. Fordi så kan jeg herinde i GeoGebra, hvis jeg lige går tilbage her, ind i det normale vindue, så har jeg fået tegnet, skal vi se her, så har jeg her fået tegnet min sumkurve, og så kan jeg altså arbejde med det herinde i GeoGebra, som jeg er vant til. Og den viser mig også lige nogle informationer her. Så kan jeg arbejde med sumkurven herinde i GeoGebra, som jeg er vant til. Jeg kan fx finde ud af, hvor mange der er højere end 170 cm. Det kan jeg gøre ved lige at lægge en linje ind, der hedder Excel i 170, så det ligger her. Så kan jeg lige finde skæringspunktet mellem den linje og sumkurven. Og der kan jeg altså se, at ved 170 cm, der ligger 22%. Så det betyder altså, at 22% af de her mænd til stationen, de er 170 cm eller lavere. Og når 22% er 170 eller lavere, så må det så betyde, at der er 78% tilbage, der er højere. Så på den her måde, så kan jeg gå ind og regne på min sumkurve. Jeg kan også finde kvartilsættet. For eksempel, hvis jeg har nederkvartil, så ligger jeg lige en linje ind, der hedder y lige med 25%, altså 0,25. Fjerner jeg lige det fra før. Og så kan jeg finde skæringspunktet mellem den her nye linje og sumkurven. Og der får jeg et skæringspunkt her, der hedder... det var den forkerte linje, jeg har fundet mellem dem. Jeg skal lige se. Det er den der linje, jeg gerne vil have fat i nu. Jeg har skæringspunktet mellem den her linje, der hedder 0,25 og sumkurven. Så får jeg det her punkt. Og det fortæller altså, at 25% af de undersøgte mænd, de er 170,63 cm høje eller lavere. Og vi kan jo lige gå herover i vinduet fra før og sammenligne med det, som GeoGebra allerede har regnet ud for os, nemlig her, den nedre kvartil på 171. Det passer altså med det, vi finder herovre. Der finder vi det bare lidt mere nøjagtigt. Så det er altså en måde, man kan arbejde med sine rådata og gruppere dem. Jeg hopper lige tilbage til det her pop-up vindue. Så det jeg har fået gjort her, det er altså, at jeg har fået lavet en sumkurve. Jeg kan lige gå tilbage og bare have et almindeligt histogram her. Jeg kan nemlig gøre noget mere. Altså, har jeg først haft mine rådata, der var ugrupperet. Nu har jeg grupperet dem i et histogram her. Og så det sidste skridt, jeg kan gøre, det er, at jeg kan prøve at se, om det er normalt fordelt. Så det gør jeg ved her at klikke på normaliseret. Så får man lige ændret på frekvenserne, så det ender med, at det hele giver 1, når jeg får tegnet min Gauss-kurve ind over. Så når jeg får tegnet min Gauss-kurve her, så svarer det altså til, at hvis jeg lægger hele arealet sammen her under kurven, så ender det med at give 1, altså 100%. Så sagt på en anden måde, hvis jeg summer alle de her søjler sammen, så ender det med at give 100%. Og når jeg så får tegnet den her Gauss-kurve, kan jeg eventuelt lige fjerne histogrammet. Så nu har jeg fået tegnet Gauss-kurven, så det er altså sådan, som kurven vil se ud, hvis vi nu antager, at de her højder, de er normalt fordelte. Så vil det svare til den her kurve. Og der kan jeg gå herover og aflæse middelværdien. Den er selvfølgelig den samme som før, altså min middelværdi, som er den der parameter, der hedder my. Og så hernede, der kan jeg aflæse min spredning sigma. Og når jeg kender middelværdien, og jeg kender spredningen, så kan jeg jo begynde at regne lidt på normalfordelingen. Det kan jeg gøre ved at gå op under vis, og så få sandsynlighedslommeregneren. Og så kan jeg lige her vælge normalfordelingen. Den er valgt. Så skal jeg have min middelværdi, my, det er 176,32. Og min spredning, sigma, den er 7,4978.
Og så har jeg altså fået tegnet min normalfordeling, og så kan jeg begynde at regne på den hernede, som jeg har set før. Så alt i alt, så har jeg nu vist, hvordan I kan tage en masse rådata. Hvis I har en masse observationer, så kan I først tegne pindiagram over dem i GeoGebra fuld informationer. Så kan I bagefter gruppere det og tegne et histogram og sumkoge. Og til allersidst, så kan I se, hvordan det ville se ud, hvis de var normalt fordelte, og så begynde at regne på det.